Hej, velkommen til Fiskens Månedshoroskop for april måned 2021. Der er delt op, så der kommer halvdelen af måneden først, og anden halvdel med nogle andre kort. Og så er der et englekort, og så er der et kort, orakelkort under begge. Den første halvdel og anden halvdel, som vi har vendt, og så er der også et kort, der ikke er vendt endnu. Jeg ved heller ikke, jeg bare skulle vende dem sådan her, så det er lidt spaced. Men englekortet er vendt. Så vi tager her, vil sige, der kommer sådan en bunke her. De tre af dem kan vi se, og orakelkortet kan vi ikke se. Så det kommer som en spot i forhold til det, der bliver sagt her. Så kære fisk, så blev det jeres tur. Kære vandtegn. Der er en Knight of Cups, jeres eget kort. Vandtegnenes kort. Three of Swords. Lufttegnenes og Ten of Pentacles, som er jordtegnenes. Wow. Så den første halvdel af april her, der begynder vandtegnenes kort og fisken, ja, fisken, ja. Det er ikke sammen. Så der begynder det virkelig at, lige fordi det er tilbage, så vil sige, at I har fuldmånen med jer fra, her fra marts måned, som har vækstet med jer, som giver jer fripas til at begynde at bevæge jer fremad i højere grad her i livet, her i april måned, starten af, og for ind i april også. Så I måske både på vej imod mere kærlighed, eller I flyder imod mere kærlighed, eller I er i kærligheden her og nu, for der ligger røde roser her på, det er ikke lige, lad mig til før, det gør jeg nu, foran her på hesten af ham, eller jeg ser det i hvert fald som røde roser. Så der er nogen, der måske har fundet sammen, og nogen, der er i kærlighedsforhold nu her, som flyder bedre, som altså fuldendt, det vil sige, at I har rykket jer op i femte dimension. Det vil der være nogle vandtegn, der har, og andre er måske søgende imod kærligheden. Og I vil så opdage om, hvor langt I er i forhold til processen, i forhold til tredje og femte dimension. Så der er, men der er god grund til for fisken her i den her tid, at bevæge og være i bevægelse og flyde med og lad ikke noget fratage jeres harmoni eller jeres lyster eller potentiale her i den her tid. Fordi der er fokus på, hvor du lægger fokus, altså energien, for hvor det manifesterer sig. Så hver gang du lægger din energi et forkert sted eller kommer til at falde ind i noget andet, så læg mærke til, så er energien der, og så manifesterer det sig, og det skaber sikkert, altså så kan jeg rydde over i det, hvor den konflikt eller modstand, eller hvor du lige pludselig rører ud af den her flydende. For der er sådan en flydende, eller sådan en flydende energi her til jer her i de første 14 dage, fra fuldmånen af, som netop giver jer fripas til at søsætte, manifestere, komme mere i gang med det, I har gang i. Det kan være dit arbejde, det kan være kærlighedslivet, det kan være hvad du har drømt om, eller ønsket dig, eller hvad du har gang i. Det flyder bare bedre her for fisken her i denne her måned, eller første halvdelen af april måned. Men der er også Three of Swords, så der vil også være nogle fisk selvfølgelig, som stadig har det her lufttegnskort her, som vil opleve, at hvis det ikke flyder, så er det fordi, du stadig er ramt. Så er du stadig ramt i hjertechakraet. Du er stadig, at kærligheden ikke flyder, eller du bliver, der er måske stadig nogle overbevisninger, som bliver ved med at holde dig tilbage i ikke at opnå det her flydende liv, eller kærligheden kan det være. Og det kan også handle om, at noget måske, der er sådan ligesom en gravsten, eller noget i et fundament, eller med rose, at noget skal dø, før at noget kan opnå sin oprejsning. Mellem mennesker, mellem succeser, mellem værdier, mellem følelserne. Så der kan også stadigvæk være nogen her i fiskens tegn, som
arbejder, eller bør arbejde og være seriøs omkring det, fordi du opnår, kommer ikke fremad. Du kan godt ride dig ud, men du kan ikke møde det, så møder du ikke kærligheden, eller du møder ikke det, du elsker, eller gerne vil hen og have sat i gang, eller gerne vil opnå, eller hvad det er, før end du ligesom har fået slået det hele ihjel her i hjertechakraet og i dit rodschakra. Så der er sådan lidt, den er lidt delt selvfølgelig, fordi der vi ligger os forskelligt alle sammen, hvor meget vi arbejder vores bevidsthed. Men I har også Ten of Pentacles her, det første halvdel af måneden, og det er jordtegnets kort. Og en tier arbejder imod full completion i forhold til værdier, i forhold til penge, i forhold til helhed. Altså finde det slot, du gerne vil bo på, eller flytte sammen med en partner måske, eller I vil flytte et andet sted hen, hvis I er sammen. Der er sådan, og der er også noget med sjælen her, den første halvdel, vil gerne finde fuld fodfæste og trivsel, og måske handler det også om at stå ved sig selv, eller blive ved med at bevise, at du ikke rører tilbage til de gamle jeg, at du bliver i de nye værdier, du bliver og holder dig centreret i forhold til din bevidsthed. Og hvis du ikke ved, hvad der er bedst, så er det din bevidsthed, du stadig skal arbejde med, eller din spiritualitet, din spirituelle rejse, så du kommer hen og opnår dit højeste og bedste. Så det kan også være, at der er nogen, der er på vej imod jeres mål, drømme, eller skal ud og finde med Knight of Cups flere emner og områder, der giver mere mening for jeres vej, for jeres rute, for jeres potentiale her i livet herfra, eller nogen skal ud og søge op på højere niveauer, kan det også være. Og nogen skal hele mere for netop at blive frigjort til at opnå og manifestere det. Og så er der det her, nogen sidder og, men der er sådan, at tage tid måske her de første, ja, prim, må lige tage noget tid også, når du har den, eller lige tage lidt, altså det vil sikkert være en time, det kan være 10 minutter, ind imellem og lige få mærket efter, om din du er det rette sted, og du går efter det rette, eller du elsker der, hvor du er landet, eller med dem, du gerne vil være sammen med. Altså det er sådan en helheds af hele værdien i jeres liv, der er op og runde her i den her tid. Wow. Så vi klæder lige her med de her små tortkort. De er så store. Jeg kan slet ikke holde med mine hænder for små. Så jeg har virkelig problemer med at blande dem. Lidt for store er de. Vi skal have en eller to kort, der clarifier Ten of Pentacles, Three of Swords og Knight of Cups til fiskens tegn, første halvdel af april måned 2021. Vi tager lige en til. Kan ikke mærke. Der vil gerne blandes godt, kan man. Ja, der var et eller andet. Jeg kunne godt mærke det. Wow, det giver mening. Oh, vi skal lige den der. I har fået tårnet, The Tower, og tårnet, det vil sige, at flere er stadig i gang med her og arbejde imod nedbrydelse af det gamle tredje dimensions liv, fortiden, og ikke mindst det vandmanden har ligget i lige siden i januar, og i det der vandmandens tidsalder, kaldte de det også, nedbrydning af gamle følelser, der har ligget og forhindret dig i forhold til at hele færdig måske. Og det er måske stadig det, du kigger ind i også i den her tid. Er du hele færdig? Kommer du fremad, så er du hele færdig. Nogle sidder måske, jeg skal finde ud af, eller mærke efter, hvad der mangler at blive healet. Og nogen oplever det fysisk ud i livet, når du bliver stranguleret, eller jagtet, eller forhindret i den fysiske verden i at opnå. Så er der tale om, at du ikke er hele færdig, så er du ikke der, hvor du kan opnå dit højeste og bedste endnu. Så det ligger jo så forskelligt fra sjæl til sjæl. Men fisken her, der er alle veje, fører til Rom, for jeg sådan en over med det her energikort her, tårnet. Og det er jo ikke fordi, alle har jo nedbrudt på et eller andet plan, fordi vi blev banket igennem af planeter og af måner og i de sidste halvandet år konstant. Så og længere tilbage sågar, uden vi så opdagede det på det plan.
Så der er noget med vejene her. Noget. Vær open-minded, hvad veje, eller vær mere åben, kære fisk, om hvor I skal hen, eller hvor jeres... fordi I måske ikke ved, hvor det hele fører hen til endnu, eller er helt completed. Altså, det ikke, jeres mission er måske ikke helt... Altså, I har måske i gang i noget, og I godt kan lide, eller nogen har ikke, nogen skal have mere gang i det. Og andre, der er længere i forhold til jeres mission, og har gang i noget godt, skal måske til at... og tviste nu og kigge dybere og dybere ind på, hvad det er, der er det vigtigste herfra, eller hvor du vil hen herfra. Vi har nemlig også vandets budbringer, så det er jeres eget kort, vandtegnets kort. Så der er nogle budskaber her, der skal høres og læres. Noget skal nedbrydes, og noget skal manifesteres, noget skal søsættes, noget skal måske erhverves, altså så du får det ind i dig selv. Det er rigtig energi, det der er din sandhed, nogle nye programmer eller noget flere programmer og muligheder for, at du kan navigere og manifestere og håndtere livet mere flydende, som det vandtegn, du er, og få skabt sandheden og din harmoni og ligesom lade den her vandets budbringer, så du bare tager imod det, du bliver guidet til. Både om det er fuldmåne eller nymåne, eller din guider der, hvad det er, eller det er englen, eller hvem det er. Så du kommer helt tæt på. Når man stiller sig helt tæt på, eller turde åbne helt op for at være helt tæt på sin egen kontakt til det hele her, i denne her tid, fordi det vil give bonus for dig. Og kære vandtegn, for det første halvdelen af måneden, så har jeg også lige et orakelkort, et spotkort her. In perfect harmony. Så I arbejder imod her i den her første halvdel, I er kommet i perfekt harmoni, eller nu er det, og det er derfor, at nogen kommer fremad her med det kort. Vi sagde Knight of Cups, så derfor, at nogen kommer fremad, nogen er i perfekt harmoni, nogen er healet rigtig godt og grundigt, og andre arbejder måske stadig væk i noget skygger. Det er jo forskelligt i The Tower, men der er stor fokus på at og se, hvor dit potentiale ligger her i de første halvdelen af den her måned, eller hvor du vil lægge din energi i forhold til din succes, eller værdier, eller samspil med din partner, altså hvor vil familie, eller børn, eller helhed, hvor vil du lægge din energi henne herfra. Men der er du arbejder, har en energi, der hjælper dig til, altså det er en energi, der er god for en perfect harmony, så det er en energi, der ligger godt og arbejder for jer her. Så der er sådan en god grobund for at opnå noget her i noget godt her i den her måned, næste første halvdelen af måneden. Vi har et englekort, naturlig skønhed og talenter. Nej, slurrøv, autenticitet. Jeg synes, det er talenter. Naturlig skønhed og autenticitet. Det er dig selv, som Gud har skabt dig. Naturlig, attraktiv og elskværdig, indeni og udenpå. Så igen er der et eller andet med noget manifestation, noget følelse, for den gule bold følelse, og den blå, det er manifestation, det er halschakra generelt, så der er noget med, at des mere du herfra bliver inspireret til at gøre det, og handler på livet, i samspil, hvad der er oprigtigt for din sjæls mission og for det, din sjæl elsker. Des mere vil andre også kunne elske dig, eller se din naturlige skønhed, din autenticitet, altså du vil blive mere autentisk. Så alle arbejder imod at blive, eller ja, blive dig selv, som du var skabt, fordi vi er blevet lavet omprogrammeret af vores forældre og lærdom og normer for, hvad de havde, hvad de vidste. Og så skulle vi selv igen resten af livet her finde tilbage og finde hjem igen i, hvem vi egentlig er. Og har vi gjort det, eller har vi ikke? Det er jo forskelligt. Men naturligt, attraktivt og elskværdigt indeni og ude på. Så der er noget energi måske her for jer fisk, der er udstrålende og autentisk. Jeg har aldrig sagt det ord. At være autentisk, siger lige. Og den skal I bruge, denne. Det betyder ærlighed, det betyder renhed, det betyder, at folk stoler på jer, at det I siger. Så er der noget med virkelig at bruge den her skønhed og autenticitet til at
sprede jeres budskab, eller gå imod jeres manifestationer, så opnå det, I lyster, så I bruger det konstruktivt her i denne her måned. Så det er det, englene gerne vil sige til jer. Så tager vi den anden halvdel af måneden her. Her i april måned, der ligger nymånen her den 12. Og så har vi fuldmånen den 27. Så nu er det efter fuld eller efter nymånen her, at de her budskaber kommer. Så har vi haft nymånen. Og det må være nymånen i en vædder, kan jeg se, når vi er derhenne. Så Four of Pentacles har I her for anden halvdel af måneden, og det vil sige jordtegnets kort. Så nu skal måske lige efter den her nymåne bliver I måske bedt om at slippe taget igen. Og lade være med at prøve, at hvis om I har travlt, eller det går godt, eller ikke går. Lige med sådan noget med, måske fiske med følelser, det kan blive for overvældende. I kommer til at klamre jer til noget, eller vi kommer måske til at falde tilbage til noget kontrolgen, eller nogen er måske bange for at kaste jer ud i det, I bliver putt ind i. Så, eller møder, eller kan opnå. Så der er sådan en at de her værdier, det kan også være det der med værdier, at skifte dem ud, eller være open-minded for at skifte værdier, eller skifte bolig, eller skifte måden at gøre det på. Altså, være open-minded for at turde blive dig selv, eller turde satse på dig selv, blive dig selv. Krystaller renser sig, så der kan også stadig ligge noget frygt, der kan ligge noget, der holder jeg tilbage, så vær lige opmærksomme her, efter nymånen her, og med hensyn til, om I er blevet rene, eller om I stadig bliver provokeret, hvis der er noget, der ikke lige går jeres vej, eller ikke lige følelsesmæssigt harmonerer med det, I kan lide, eller ikke. Altså, det kan være normerne, det kan være altså noget grænseoverskridende. Nogen, hvordan folk behandler dig, eller det kan være din chef, der du ikke bryder dig om, eller det kan være, du ikke har penge nok til dine regninger, og det bliver ved og bliver ved. Altså det kan være alle mulige ting. Det er bare sådan, det er noget med noget grænseoverskridende, så du skal bemærke, hvorfor kommer det, og hvorfor følelsesmæssigt reagerer du, så du netop kan finde plads til at forstå, altså du skal gå imod og få det hele, du skal gå imod, og se om frygten stadig kontrollerer dig, eller noget kan komme ind og kontrollere dig via frygten, eller holde dig tilbage. Det er sandt, det skal siges. Vi har Six of Pentacles, endnu et Pentacles, så vi har jordtegnets kort igen. Og Six of Pentacles, her sidder hun og klamrer sig, her er hun frit gående ud og nyder sin værdi og samler selv sammen og vælger det til at manifestere det, eller vælger med hjertet, med følelserne, med sjælen her i den her tid. Så der er sådan en overgangsperiode her i slutningen af halvdelen af april, om at lige igen se, hvor sidder du fast, hvor er du fri, i forhold til værdier, i forhold til succeser, i forhold til at være dig selv. Altså for når du er dig selv, og du er ærlig over for dig selv, så vil du også tiltrække det, der er ærligt og er dit bedste. Hvis du ikke ved, hvad der er dit bedste, så bliver det svært. Altså hvad der er sandt for dig, hvad der er bedst i forhold til, du fisk, og du er sådan og sådan, kvinde eller mand, maske, altså hvad det er, du har brug for herfra, og hvor går vejen hen. Vi har også Five of Cups. Så Five of Cups, det er jeres eget kort genfisk. Så her sidder det netop nymånen, som vi snakker om, der er lige her. Den, jeg kan lige se, den 12. At der er nogle nye begyndelser, som kigger måske på større værdier, større muligheder. Noget skal måske til at vækste. Måske er du selvstændig, måske skal du til at vækste i, eller lave noget, der har endnu større værdi for dig selv, eller for dine kunder, eller som også giver dig endnu mere værdi, både sådan i penge og i muligheder, men også med hjertet og sjælen. Og det kan også være
følelsesmæssigt, at i et parforhold eller kommende parforhold, du kigger an på, hvad det er, du fortjener, og hvad det er, du forventer, eller hvad det er, du selv gerne vil manifestere. Så der er noget manifestation over det igen her. Det er sådan ligesom at følge op. Det er ikke fordi, det er noget med større forfra. Det er bare sådan at følge op på, hvor du er landet nu, og hvor vil du gerne hen herfra. Der er mere ro her i april måned til at finde plads til alt det her. Vi har et orakelkort med sidste halvdelen af måneden også, der hedder Endless Possibilities. Uendelig, eller det er sjovt, jeg lige har haft den i den anden, også i vandmanden, tror jeg. Nå. Så der, altså endless, jeg vil hellere sige, der er uendelig. Jeg får helt sådan det som uendelig. Der er, livet har uendelige muligheder. Så du kan nå så meget som overhovedet muligt, du har lyst til her i livet. Men det er jo ikke fordi, du skal stresse eller jage, men du skal måske blive mere bevidst om, hvad der er oprigtigt det bedste for dig. Det er måske også det, du søger endnu mere imod, eller bliver mere konkret på. Det kan være i forhold til dit job, det kan være i forhold til, hvis du har en virksomhed, eller din partner, der bliver endnu mere konkrete i, eller familieliv, det kan være på det hobbyplan, det kan være, du bliver mere konkret, og derfor, at, så du ikke bare har tusind ting kørende, men bliver mere specificeret, skal jeg sige, specificeret på, hvad der gør dig godt, og hvad du egentlig gider at lave. Så det kan godt være, at du har lavet noget, førhen jobmæssigt eller fritidsagtigt eller et partnerskab har gjort nogle ting, og det er som om, nu skal du kigge ind her i den her måned her, slutningen af april måned, og gøre op med april måned og forsøge sig sådan nyt hen over foråret om sommeren her, og måske springe helt ud i noget, altså så du vender noget, eller noget bliver endnu mere dig. Det giver meget god mening. I hvert fald energimæssigt her, hvad kortene siger. Der er meget ro her, men jeg tolker det. Jordens budbringer kommer her til. Nu er jeg faldet ud af skidt, som jeg skal hænge mere. Nej, det skal jeg ikke. Jordens budbringer kommer og siger her. Jordtegnets kort. I har næsten kun jordtegn. Et vandkort og jeres eget kort og to jordtegn. Og så kommer de en gang til. Jordens budbringer. Så der er noget med tilfredsstillelse her over jeres april måned, og slut her april, om at blive helt tilfreds. Eller I får oprejsning af hele tilfredshed, fordi I har bygget jeres bedste med værdier. Og så her i april måned sker der store ryg i forhold til, det kan være følelsesmæssigt, at for der er meget gult, eller der er faktisk kun gult. Der er fokus på hjerteschakra og solar plexus, så der det er i høj grad noget med følelser her i denne her tid, og jeres sjæls formål, og hele den her måned er også i forhold til jeres muligheder og oprejsninger og kærligheden og til det hele, til jeres sjælsmission, til jeres partner, kommende partner, familie, børne, missionen, jeg har sagt, det kan vel ligge på alle plan. Så vi skal lige have det sidste spot code, som er et andet oracle code. Your life is a canvas. Dit liv er lærred. Så står der artist, der står manifestation, altså du er artisten, der er manifestation og kreative muligheder. Så herfra i april måned, der vil fisken opleve en mere kreativ åbning, en større kreativ åbning, en mulighed for at kunne bevæge eller flyde endnu mere, som fisken gør. Flyde endnu mere imod. Der er lyserødt ved rodchakra, så det er mere flydende i forhold til roden, til familie, til healing af, så der er healet for flere, eller i hvert fald folk, eller der er i hvert fald det udstråler, at fisken har healet så godt her. Det kan være individuelt, men der har i hvert fald været foretaget en bedre og klar healing i længere tid. Og derfor er der som om, at det får ligesom som brillante, så der er mere værdier på vej. Der er flere veje, der kan åbne sig nu her, og der er flere. Der er også
netop vil og bør manifestere eller ønske jer livet eller skabe jeres liv herfra med lige fra sjælen og hjertet. Så det er jeres måneshoroskop, kære fisk, og vi ses næste gang.